Jamen, mange tak skal I have. Nu spiller vi et nyt nummer. Og vi går bare videre. Det er et nummer, der hedder Alik. Men jeg skal lige sikre, at jeg stemmer, så er der en, der kan give mig en A? Og den kommer på en plade om ikke så længe. Men der kommer også et andet nyt nummer, og det hedder Don Texas. Og
Og det prøver vi at spille. Det handler om George Bush. George Bush. Ja. Så faldt stemningen. Men nummeret det handler om ham.